Så Anders Linde, han er jo ikke hvem som helst, fordi Anders han har arbejdet med IT i mange, mange år, og Anders har blandt andet siddet hos Dansk Standard og arbejdet med intenst med ISO 2700 og andre frameworks i de sidste 7-8 år. Og det sidste års tid, Anders, der har du været selvstændig og leveret kurser og rådgivning inden for det her emne. Så vi glæder os til det, Anders. Værsgo ud, og tak fordi I kom alle sammen. Eller, god fornøjelse. Tak. Jeg rykker lidt tættere på her, så kan jeg også se, at jeg er større i virkeligheden. Ikke? Så jeg finder lige en præsentation til jer her. Og jeg tænker, mens jeg starter ud med den, og den vil I kunne se nu, så vil jeg også samtidig lige aktivere en chat her, og det gør jeg. Jeg kigger jo lige her, så konstaterer jeg allerede nu, jeg kan se, at der var lidt med lyden, men den skulle være god nok nu, ellers så får jeg sikkert lov at høre for den del. Fint. Jamen, velkommen til. Vi skal tale NIS 2. Vi skal, nu har jeg skrevet NIS 2 Foundation her, det har jeg sådan set, fordi det, jeg kommer til at tale om her som sådan en introduktion til direktivet, det ligger sig sådan set op af et kursus, som jeg holder netop i forening med DNV og med Tje. Der er tre ting, som jeg vil bruge den her lille time, vi har på, og jeg skal også lige sige, at jeg er helt ok med, at så godt som jeg nu kan, så meget som mænd nu kan multitaske og prøve at fange nogle spørgsmål over i chatten samtidig. Jeg skal sige, lykkes jeg ikke helt med det, så skal lige være en ansvarsforskrivelse her, så følger vi op efterfølgende, og så må vi tage det mere bilateralt, det jeg ikke får svaret på. Det kan også være, at der kommer så mange spørgsmål, så jeg simpelthen af gode grunde tillader mig og ignorerer jer på nogle områder. Men det jeg gerne vil sige noget om, det er lige at give jer en introduktion til, hvad NIS 2-direktivet er for noget. Det handler om lige at sætte rammen, hvem er egentlig omfattet af det her, hvem er det, der står for skud, hvad er hele ideen med, at vi nu skal have endnu et stykke EU-regulering trukket ned over i hvert fald nogle af os. Hvad er det, der egentlig står inde i direktivet? Hvad er det for nogle krav, der er? Det vil være anden sektion. Og så den sidste del, det der måske er det, der kan holde jer til, nemlig noget inspiration til, hvordan det her arbejde, det kan tilrettelægges. Så der ligger jeg selvfølgelig ikke skjult på, at jeg er en stor tilhænger af, at der er nogle ISO-standarder, der kommer i spil for at løse det her. Det synes jeg virker fuldstændig logisk og naturligt. Så lad os tage fat på det. Det er jo ikke alverdens tid til at forklare, hvordan det her det ser ud. En lille introduktion til, hvad der har ramt os. Jeg lod mig lidt inspireret af den debat, der sådan er gået i pressen over de sidste par uger. Jeg tænker, at nogle af jer sikkert har set, at man i svensk regi begynder at klargøre befolkningen til, at vodka-stinkende IBAN kommer rullende med kampvognene. Et land, der selvfølgelig ikke er medlem af NATO endnu, klargør befolkningen til nogle worst case scenarier. Og når jeg tager det med nu her, så gør jeg det, fordi jeg synes, det måske kan være et lille fingerpege om, hvad det er, det her NIS-direktiv blandt andet har til hensigt at opnå. Det, jeg har klippet ud herfra, det kommer fra en forsvarsekspert, som jeg har refereret til her fra Sverige, som i sin beskrivelse af, hvordan et angreb ville kunne finde sted, hvis det i gang sættes i Sverige, beskriver, hvordan det første kommunikationslinjer, så er det noget med elforsyning, og så er det først i tredje iteration, at vi begynder at tale et egentligt militært angreb. Det synes jeg er meget godt at have det sådan lidt som vand på den NIS 2-mølle, jeg lige om lidt skal beskrive. Kommunikationslinjer og elforsyning som noget af det første, der vil være en del af et angreb i en dansk kontekst. Så tillader jeg mig også at tage noget andet med her, før jeg siger noget om NIS-direktivet. Og igen, jeg bruger de eksempler for ligesom at sige, hvorfor er det, vi kigger i den her retning. Jeg havde i sin tid en kursist, der mindede mig om bogen Hvis krigen kommer, et lille værk tilbage fra koldkrigsårene i 60'erne, som jo blandt andet beskriver, hvad det er for en nødforplejning, vi hver især skal stå for. Og det, der så her senest er kommet med et noget bredere sigte, også med overvejelser omkring pandemi og oversvømmelse, det er et dokument, der hedder Hvad nu hvis? Det kom her for et par uger siden fra organisationen Folk og Sikkerhed, hvor man præciserer, hvad er det egentlig for et beredskab, vi hver især bør overveje. Så jeg synes egentlig, det sætter meget godt rammen, eller skal vi sige, sådan ansatsen til, hvad det er, NIS 2 egentlig forsøger at hjælpe os med. Og så lad os da komme frem til det. Net- og informationssikkerhedsdirektivet
et fokus, der ligger i den her sammenhæng på, at vi får harmoniseret øget den cybersikkerhed, der gælder i hele EU. At vi beskytter de samfundsvigtige sektorer mod forskellige typer angreb. Og så er det jo også vigtigt for mig at sige, at det er jo et fokus, der især går på tilgængelighed. Nu er jeg glad for ISO-standarder, der også handler om fortrolighed og korrekthed af data, men det er klart, når vi kigger på samfundskritiske sektorer, de kritiske services, så ønsker vi at fastholde den adgang. Og så går det på tilgængeligheden. Det er det, der er fokusområdet. Hvorfor? Jeg skal måske lige stille skarpt på, at når vi så i øvrigt taler om net- og informationssystemer, som er anlæggende for NIS 2, så giver det også en scoping internt i organisationer, som jeg synes, man skal huske at iagttage. Altså, det er ikke nødvendigvis jeres sortering af plastik eller jeres HR-afdeling, der er kernen, men det er de systemer, det er den teknik, det er det, der understøtter de kritiske leverancer, som I leverer ud af til, og som bidrager til forsyningen omkring eksempelvis el eller vand i samfundet. Så der er en scoping internt, som også er værd at iagttage, og måske et af de allerførste steder, man i øvrigt bør starte. Hvad er det, NIS 2 går ud på? Ja, for dem her, der har været igennem et stykke tid, så ved jeg også, der var noget, der hed NIS 1, og det gik egentlig meget godt. Man fik der indført et sektorprincip, og man fik også lavet nogle fælles spilleregler. Men problemet var, at den samlede harmonisering, den var sådan set ikke god nok. Og så fandt man også ud af, at der er andre sektorer, der skal i spil, end det, der var i NIS 1. Så derfor er NIS 2 i setup nu, det setup, der er kommet, jo for det første mere klar på, hvem er det egentlig, der bliver omfattet. Og det er i øvrigt også et udvidet scope, som vi ser lige nu. Det er et udvidet sigte med direktivet. Det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Så ønsker man at styrke det samarbejde, der foregår nationalt og internationalt. Det kan blandt andet ses i forhold til de CSIRT-roller, man taler om, altså Computer Security Incident Response Teams, der skal både foregå lokalt og i EU-regi for at styrke den fælles vidensindsamling. Der er nogle flere konkrete krav, det kommer jeg meget mere ind på, omkring hvordan risikostyring og hvordan foranstaltninger tilrettelægges. Det er også noget vand på nogle af de standarder, jeg sædvanligvis underviser i. Der er nogle skærpede tilsynskrav for de enheder, der er omfattet. Der er underretningsforpligtelser. Og så er der, som vi kender det med nogle andre satser, minimumsanktioner for de overtrædelser, man måtte komme ned af. Der er blandt andet noget med nogle bøder, skal jeg nok komme ind på. Hvor er vi henne på det her? Jeg ved, der er mange, der siger, fortæl mig, Anders, hvad der står i den lovgivning, der burde være kommet nu. Jamen, den er ikke kommet nu, så det kan jeg af gode grunde ikke gøre. Det her er jo et direktiv, og derfor udstikker det, skal vi sige, en målsætning. Og så må man nationalt gå i gang med at lave lov og bekendtgørelser, de bestemmelser, der forklarer, hvordan vi konkret håndterer det her i Danmark. Og dem har vi altså ikke set endnu. De er på vej, og det må de også meget gerne gøre, fordi det er jo sådan set, når vi rammer 18. oktober, at vi står i en situation, hvor det her det meget gerne skulle være implementeret. Jeg tror, at vi vil se, at den, uden at jeg tager mund for fuld, så det er kun for egen regning. Ja, kan jeg lige svare til Charlotte, I får de slides, jeg har her, dem deler vi i PDF. Så der var i hvert fald et spørgsmål, jeg kunne svare på, det går rigtig godt. Men jeg vil sige, vi venter og ser, hvordan den her lovgivning ser ud. Jeg tror, vi skal forvente nogle overraskelser, måske at noget lovgivning kommer i brudstykker, hvor nogle sektorer iagttages samtidig, andre ekskluderes og kommer med senere lovgivning. Jeg tror, vi skal forvente, at overvejelser omkring, hvorvidt eksempelvis kommuner kommer med, ja, det skal der nok komme nogle ord på, fordi det har vi jo brug for, men det kunne jo være den grace-periode, den frist, vi har for, hvornår vi skal overholde tingene, måske også på nogle områder ser anderledes ud. Det følger jo fuldstændig logisk, at hvis national lovgivning ikke er kommet mere end en måned før vi rammer 18. januar, ja, så er det svært at føre tilsyn. Så jeg tror, vi vil se, at der sker noget pragmatisk omkring det her. Men det ændrer ikke på, at man som udgangspunkt, hvis man er omfattet, og det kan jeg sige noget klogt om lige om lidt, hvorvidt man er det her, skal forvente, at det er en indsats, der skal i gang nu. Det er selvfølgelig også derfor, vi holder det her. Får I også adgang til optagelsen? Det ved jeg sådan set ikke. Det kommer med TRDNV til at svare på. Jeg ved, jeg går ud fra, at det bliver optaget det her, men det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Så allerede nu ser det sådan ud. Hvornår bliver det her behandlet i Folketinget? Vi forventer at se de første brudstykker af det her, når vi siger, hvad er det seneste, jeg har hørt? Slutningen af februar, starten af marts.
Der er jo sådan set allerede lavet et kommissionsarbejde, så der er allerede noget, der er indstillet. Et kommissionsarbejde, undskyld. Og derfor forventer jeg, at vi inden for en måneds tid begynder at kunne se ansatsen til det første af det her. Ja, så det var jo egentlig også status for det her. Der er jo mere end blot, hvornår ser vi den lovgivning og de bekendtgørelser, der gælder for de forskellige sektorer. Bliver det sammenlagt? Hvordan bliver det splittet? Der er også nogle andre forhold, som vi glæder os til at få meget mere at vide om. Det er, hvilke myndigheder står for hvad. Det venter vi også stadig på. Der er jo nogle krav til, hvad de enkelte stater skal iværksætte af forskelligt arbejde omkring koordination og tilsyn. Det venter vi også stadig på at se. Allerede nu kan vi jo godt gisne om, hvem der får en rolle omkring eksempelvis at være incisivt på nogle områder, oplagt for eksempel at energi, særligt på energiområdet, får en særlig rolle, men det ved vi faktisk ikke endnu. Og det vil sige, det jeg rent faktisk konkret taler om, det er, at hvis man sidder som en sektor og arbejder med f.eks. spildevand, så har man ikke svaret på endnu, hvor er det egentlig, man skal henvende sig, hvis man rettidigt ønsker at rapportere på en hændelse. Det er jo blandt andet sådan noget, lov- og bekendtgørelser skal klarlægge snarligt. Er man omfattet af NIS 2? Ja, der er nogle bilag med i NIS 2, som redegør for, hvem der er ramt, og dem kigger vi på lige om lidt. Og hvis man er en organisation, der arbejder inden for en af de omtalte sektorer, så er man omfattet. Det forudsætter dog også, at man er en organisation af en vis størrelse. Der er sat sådan et minimums, eller jeg skal sige, sådan en bagatelgrænse, kan vi vel kalde det. Man skal være plus 50 ansatte. Der skal være en omsætning årlig balance på over de 10 millioner euro for at komme i betragtning. Og så er der også undtagelser til den regel, skal jeg sige. Hvis man som enkelt organisation er den ene bidrag yder til en kritisk leverance i samfundet blandt andet, så kan man også blive omfattet alligevel. Så er der undtagelser til punkt 2. Det er ikke en lovgivning, der vedrører aktiviteter omkring sikkerhed, forsvar og retshåndhævelse. Det klarer man andet sted, så det er altså ikke indbefattet af NIS 2. Så ja, og jeg håbede de her, jeg har nogle animationer på her, jeg gerne vil have virker. Det gør de ikke helt på det, jeg har her, så nu prøver jeg at tale igennem det, og så må I bære over med mig. De synes at komme i et hug, det må vi leve med. Hvad prøver jeg at vise her? Ja, hvis I kigger rigtig godt efter, skal vi ikke sige det sådan, at når jeg sender de her slides ud, så adskiller jeg lige den animation, der ligger ind over det her, så er problemet løst. I den gode gamle NIS 1, der var det 7-8 sektorer, nu har jeg adskilt bank og finansiel infrastruktur, som gjorde sig gældende. Og så har man udvidet sektorerne til sådan en 18 stykker. Jeg har tilladt mig at sætte fødevarer og affald sammen. Det er måske lidt en tilsnigelse, men nu er der jo bananskrald, så virker det. Men altså, for gået fra omtrent en 7-8 sektorer op til det, der nu hedder 18 sektorer. Og så er der jo inden for de områder, som NIS 1 bearbejdet, så er der sådan set også udvidelser inden for dem. Man sondrer inden for de her sektorer, der sondrer man, og opdelingen af sektorer flugter med en sondring imellem det, der hedder væsentlige og vigtige enheder. Nu skal I holde tungen lige i munden, fordi de væsentlige er sådan set vigtigere end dem, der er kaldt for vigtige enheder. Sådan går det rigtig godt på dansk. Væsentlige enheder, det er dem, der er ramt af de mest omfattende krav. Og er man væsentlig enhed, så er man det, hvis man er en anseelig størrelse virksomhed, plus 250 ansatte, 50 millioner euro i omsætning. Det flugter omtrent med det, der gemmer sig inde under bilag 1, hvor I har sektorerne herover på venstre flanke, altså sådan omtrent en 11 sektorer herunder, blandt andet offentlig forvaltning. Og så er resten præsenteret her i al væsenhed, eller hvis man er en mindre størrelse virksomhed, en medium størrelse virksomhed, mellem 50 og op til de 260, så er man det, der betragtes som en vigtig enhed. Begge underlagt NIS 2-direktivet, men der gælder altså nogle særlige krav, især når vi går ind og kigger på det, der handler om tilsyn. Jeg kigger lige på de spørgsmål, I også kommer ind på her. Får det betydning, om man er en stor organisation, hvis man for eksempel er et vandværk? Ja, det vil den her jo sige, det gør, hvis man er plus 250 ansatte og over 50 millioner euro i omsætning, så er man en væsentlig enhed, og det betyder blandt andet, at man kan blive underlagt et proaktivt tilsyn. Det betyder også, at der er nogle særlige sanktioner, som gør sig gældende, så det får faktisk betydning for nu at svare på Bæs kommentar. Ja,
Jeg kan se, at der er flere her. Jeg kommer til at hoppe lidt videre, og så ser jeg, om jeg løbende kan svare på blandet fra jer og Nettes kommentar her. Så bare lige for at opsummere det. Hvornår man er væsentlig enhed? Hvornår er man underlagt det udvidet sæt af krav? Det er man, hvis man er en stor virksomhed, og det vil sige, inden for de kriterier, jeg nævnte før, listet i bilag 1, så er der jo en undtagelse til den regel, og det er altså offentlige statslige forvaltningsenheder. Det er også dem, der arbejder med elektroniske kommunikationsnet, telenet, så der kom de selskaber med, DNS-udbyder, topdomæne, navneadministratorer, DK Hostmaster til eksempel, så er man altså også ramt af reglerne for væsentlige enheder. Yes, ja, nu så jeg lige Anettes de spørgsmål. Hvem er det eksempelvis, der kommer til at føre tilsyn inden for fremstillingsindustrien? Det aner jeg ikke. Det tror jeg egentlig heller ikke, der er nogen, der ved endnu. Det må vi se. Det er jo en afgørelse, der skal træffes i den lovgivning, der kommer i dansk side. Hvem det er, der kommer til at få den rolle. Og jeg skal nok, Steven, komme tilbage til kommunerne, fordi de er selvfølgelig rigtig interessante. Så hvem er det, man sådan forudser, der bliver ramt af det her i Danmark? Hvordan ser det ud? Ja, der er en slagside over til hovedstaden, og det kan jo som regel beskrives ved, at der er nogle statslige forvaltningsorganer, der kommer med i den del. Og så kan vi se, at når vi kigger på digital infrastruktur, energi, fremstilling, så er det der, vi finder de fleste virksomheder, som bliver ramt af det her. Det her, det er taget fra, som kilden siger, fra Dansk Industri. Et slag på tasten, ja, alt fra 1.500 til 5.000 virksomheder kan blive ramt af det, jeg har hørt. Så jeg glæder mig til at se den mere konkrete afgrænsning af det her, når vi ser den første lovgivning. Steven spurgte, hvad med kommuner? Ja. Så skal jeg tage noget vand ind her. Hvad med universiteter? Det er jo en national beslutning, hvad man vil tage med. Jeg ved, at KL jo har været ude og ytre sig, at man egentlig ønsker, at kommuner kommer med. Jeg har også længe ønsket, at kommuner kommer mere med, når nu vi har cyber- og informationssikkerhedsstrategier, der gælder for regioner og som gælder for statslige myndigheder, som det jo er, så er det også ønsket, at man bredte det ud. Det tror jeg også, man gør. Min vurdering er, at kommuner ender med at komme med. Jeg har så en antagelse fra tilfældige kilder, der går i retning af, at man måske lærer det gå et år mere, før det så gør sig gældende for netop at hjælpe kommunerne til at gøre det her ordentligt. Men det er gidsninger, skal jeg stadig sige. Jeg er nødt til lige at sætte et udråbstegn på den her del. Så min forventning er klart, at man vælger at sige, at kommuner skal med, og så kommer der forhåbentlig også ressourcer til det. Og det kan så være noget, der sker senere end den deadline, jeg nævnte før 18. oktober. Universiteter, igen, det er en beslutning, der træffes. Det vil jo også handle om uddannelsesinstitutioner. Det vil jo også handle om det ressortministerium, der i så fald skal træffe afgørelse omkring det. Så der kan komme variationer i, hvordan det vil se ud. Lad os kigge lidt mere konkret på kravene, og jeg vil egentlig fokusere mest på enheders ansvar. Og når jeg siger enheder, så er det jo jer virksomheder og organisationer, jer der enten er væsentlige eller kritiske enheder. Så har jeg sådan lige pakket statens ansvar ind. Det kan da godt være, at jeg lige kan sige en ting omkring den. Statens ansvar i den her sammenhæng, at der er strategier for, hvordan vi arbejder med cybersikkerhed. Det kan man sige, der har Digitaliseringsstyrelsen og regeringen jo med en række tre af det blevet blevet til cyber- og informationssikkerhedsstrategier, sat en overordnet ramme i hvert fald for en del af den offentlige sektor. At der er kompetente myndigheder til at håndtere krisestyring, kontaktpunkter for kommunikation, nogen der kan varetage det, jeg nævnte før, den her CSIRT, Computer Security Incident Response team-rolle. Center for Cybersikkerhed fylder jo en del i landskabet i dag på det her. Det kommer de til at blive ved med, jeg er sikker på. Jeg kunne forestille mig, at Center for Cybersikkerhed kommer til at varetage måske flere sektorer. Det kunne måske være en effektivitetsgevinst ved at gå i retning af. Der skal udveksles nogle oplysninger nationalt på EU-plan. Der er en tilsyns- og håndhævelsesforpligtelse, som jo gælder også sektorvis, som man skal have placeret. Det er statens ansvar at få styr på det. Det, der er enhedernes ansvar i det her, det er flere ting, og det er de tre ting, jeg sådan vil dykke lidt mere ned i. Det er for det første et ansvar, der påhviler ledelsen, topledelsen. Det er et ansvar, som handler om, at man som organisation bliver skarpe på at lave vurdering af risici. Og så er der noget med rapporteringsforpligtelser. De tre vil jeg lige gå lidt nærmere ind i her i den anden sektion. Lad os starte med ledelsen. Hvad er krav?
Ja, når man forsøger at skræmme livet af organisationer og tale om, hvorfor NIS 2 er vigtigt, så taler man ofte om kravene til ledelsen. Man taler især om noget, jeg ikke har med her, nemlig personligt ansvar. Det skal jeg nok lige sige et lille pip om lidt senere. Men det er jo ledelsen, der selvfølgelig har ansvaret for, at vi får overholdt de forpligtelser, der gælder, når vi falder inden for rammerne af NIS 2-direktivet. Det er dem, der sætter retningslinjerne, det er dem, der ejer strategien, det er dem, der til syvende og sidst bestemmer, hvor risikovillig er vi egentlig. Og det, som man ligger til grund i artikel 20, det er sådan set, at hvor man måske tidligere havde ledelsen til at sætte et flueben, når der kom en risikovurdering forbi, så er det ikke længere godt nok. Ledelsen er nødt til nu at uddanne sig. De er nødt til at overveje, hvem der i øvrigt ellers skal uddannes, men ledelsen skal selv uddanne sig. De skal forstå de risici, som de påtager sig. Og så skal de kunne hjælpe mig også føre tilsyn, der gør, at de er i stand til at vurdere, om de foranstaltninger, altså alt det, vi gør for at mitigere risici, om det er effektivt gjort. Så det er altså en ny barre, vi får sat for, hvad ledelsen skal gøre. For det med at allerede arbejde med 27.001, så er jeg sikker på, at I vil kunne se, at det her jo egentlig er en udvidelse og måske en konkretisering af noget af det, vi allerede kender fra den standard. Det skal jeg jo nok komme tilbage til. Jeg vil bare lige sige, inden jeg går til risikovurdering, så vil jeg bare lige sige pip omkring det med tilsyn og sanktioner. Igen, vi venter på at se, hvem der bliver de konkrete tilsynsmyndigheder. Det ved vi sådan set ikke noget om endnu. Men det vi ved er, at her ligger der en væsentlig sondring imellem, om man er en væsentlig eller man er en vigtig enhed. De væsentlige enheder kan blive ramt af et proaktivt tilsyn, det vil sige, uden at man har nosset i det, uden at der i øvrigt er grundlag for at komme hen og sige, jeg tror, I har gjort noget forkert, men egentlig måske en nysgerrighed fra en myndighedsside, ja, så kan man altså blive underlagt et tilsyn. Og det tilsyn kan lede til en række sanktioner, hvis det ikke ser godt ud, det kan det. Efterfølgende tilsyn som reaktivt tilsyn, som de vigtige enheder er ramt af jo selvfølgelig også. Det kan betyde en del, jeg ikke har skrevet her. Det kan betyde noget med, at man bliver pålagt nogle handlinger, at man får en advarsel, at man bliver instrueret i at gøre noget, at man bliver sat under overvågning, og i øvrigt kommer man til at betale for det hele selv. Og så er der i forhold til de særlige enheder også nogle beføjelser til at gå ind og suspendere en certificering eller en godkendelse, en organisation har. Det tænker jeg vil være en ganske katastrofal situation. Det er det, vi kalder niveau 2 beføjelserne, eller niveau 2 sanktionerne, om I vil, som tilsynsmyndigheder vil kunne gå ind og gøre brug af. Altså noget, hvor man fratager en virksomhed en rettighed til måske at lancere eller udgive et produkt. Også nogle beføjelser, der går i retning af at komme efter ledelsen, når de ikke løfter det ansvar, de har, simpelthen at fratage dem lederskab, det er direktionen, man taler om, så frem de ikke har fulgt de tidlige anvisninger, der er kommet. Så det er sådan en eskaleringstrappe, der ligger i den forbindelse. Og så er der det, der står udenom her. Der er nogle bøder. Bødesatser bevares lidt lavere end dem, vi kender fra EU, men jeg tænker, at det stadig er på det niveau, hvor vi siger, okay, det er selvfølgelig noget, der skal tages rigtig alvorligt. Og især det, jeg lige har nævnt omkring det personlige ansvar for et ledelseslag, det tror jeg kommer til at være noget af en game changer. Det er i hvert fald mit håb. Hvad så med risikovurderinger? Ja, artikel 21 i NIS 2 siger, det her det er noget, der går ud på, at I for det første har sat en ramme for, hvordan I vil vurdere risici. Så der må være noget dokumentation for, hvordan I laver jeres vurderinger af, hvad der kunne ske i den kontekst, vi stadig har fat i, nemlig forholdet til samfundets videreførsel af aktiviteter, kritiske tjenester, som vi måtte levere. Vi skal kunne håndtere hændelser, og så kan jeg læse derned af en lang række forskellige områder, hvor artikel 21 sådan set lidt konkretiserer, hvilke foranstaltninger man i hvert fald bør gøre brug af. Der står blandt andet noget om cyberhygiejnepraksiser, der skal være på plads. En sådan lidt en bredspektret, man skyder lidt sådan med sådan lidt spredt. Det er både noget, der handler om personalsikkerhed, det er noget, der handler om teknik. Så hele paletten kommer egentlig med her. Og igen tænker jeg, at dem, der måske har snust den standard, der hedder ISO 27002, vil kunne genkende meget af det her. Det kommer vi tilbage til. Så ikke alene et krav om at definere ens tilgang til at arbejde med risikostyring, sørge for, at man også har et beredskab på den anden side med hændelser og i øvrigt også krisestyring, men også nogle overvejelser af den hygiejne, der skal til på en række udvalgte områder. Ja, og jeg tror, jeg næsten fik sagt det før. Det er vigtigt for mig at understrege, at den risikovurdering, vi taler om her,
Nu har jeg prøvet at markere den med det grønne. Det er jo stadig sandsynlighedsgang konsekvens, som nogle af jer helt sikkert allerede arbejder med. Sandsynligheden for, hvorvidt den hændelse indtræffer. Og den konsekvens, det måtte have for vores organisation. 27.001, som en del af jer arbejder med, har forretningen som sigte. Dem, der sidder i en databeskyttelsesfunktion, har individerne, identiteternes fokus. Det er konsekvenssiden her. Og så skal vi huske, at NIS 2, det er selvfølgelig et samfundsanlæggende. Og det er jo igen tilbage til at sige, at den risikovurdering, vi laver her, den handler altså ikke om, hvorvidt en eller anden HR-proces eller et PFR-CRM-system, det går ned. Det handler om de aktiviteter, der bidrager ind til en kritisk tjeneste. Og hvad så med de rapporteringsforpligtelser, jeg nævnte før? Ja, der er sådan en trappetrin for det, og det er selvfølgelig her, hvor vi stadig venter og ser, og som organisation, jeg ved, nogle af jer sidder og måske arbejder med vand eller spildevand, eller sidder i energiforsyningssektoren, og har måske der, vil jeg så lige sige, en idé om, hvem der er, I skal rapportere til, andre sidder måske og arbejder med fødevarer eller forskning, og der er det endnu uklart, hvem er det egentlig, vi skal rapportere til. Det, der er klart, det er, at vi inden for 24 timer sådan set skal fortælle om, hvad det er, der er indtruffet. Det handler både om hændelser eller væsentlige trusler, der kunne have en indvirkning på de kritiske tjenester, vi måtte levere. Og det kan også handle om at underrette dem, der er modtager, det vil sige, der er noget, der rækker ud mod kunderne, uden unødig forsinkelse. Så kommer det næste led, der siger, nu må der ikke gå mere end 72 timer, og så skal vi sådan set komme med en uddybende rapportering af, hvad der er sket. Og endnu et trin, der hedder inden for 30 dage, at blive skarpe i, hvad er det egentlig for et forløb, der har været? Hvilken konsekvens er det med at have? Hvad var årsagen til tingene skete? Hvilke foranstaltninger har vi grebet til, og hvilken effekt har det haft? I øvrigt, har det haft grænseoverskridende effekt, så vil det også være interessant at tage fat på. Så det er en del krav omkring rapporteringen, vi bliver pålagt, og også en del krav, der kommer til at gælde for den myndighed, der skal spille bold med os. Der er, nu havde jeg selv fornøjelsen af at læse den rapport, der kom fra Sektor CERT. I har sikkert flere af jer kigget på den, der handlede om det angreb, som Danmark var ramt af på elområdet tilbage i maj måned. Og der kunne Sektor CERT jo selv sort på hvidt skrive, at en af de udfordringer, vi havde, var jo sådan set, at man jo ikke har døgnbemanding. Så når man vælger at løse det her, det forestående angreb, som man blev udsat for, så krævede det jo, at folk, uden at i øvrigt have en aftale om det, bliver og arbejder over. Det setup, der tales ind i artikel 23 her, det kræver jo et langt mere granuleret og finmalet system, hvor folk sådan set også kan spille bold omkring de hændelser, som nogen måtte finde, og i øvrigt gøre det med en rettidighed, der står inden for det her. Ja, der kom lige et spørgsmål her fra Karine. Hvilken betydning har de to for virksomheder, der leverer IT-systemer til de omfattede sektorer? Ja, der nævnes jo, der er jo flere sektorer med i det her IKT-tjenester, og der er digital infrastruktur, som er beskrevet inde i bilagene. Så der er man altså indbefattet, så hvis man leverer systemer ind her, som har betydning for, hvordan forskellige sektorer drives og varetages, så bliver man indbefattet. Der skal du ind og Karine, og kigge i bilagene, der vil du se både IKT-tjenester, du vil også se det, der vedrører den digitale infrastruktur, hver sektorer, der er underlagt. Ja, det her er vel egentlig bare, nu igen, må I leve, det er godt, jeg har den her med, eller jeg havde den anden slide med, tror jeg, fordi der er altså noget animation, der går ind over her, som viser et flow i den måde, vi overvåger, altså et krav om, at vi har en god proces for, hvordan vi driver hændelseshåndtering, som gør, at vi pludselig kan sige, hov, nu er der anomalier, nu er der trusselsbillede, som vi er nødt til at fortælle om, så varsler vi det, så kommer vi med en mere udførlig hændelsesunderretning, og så en endelig rapport inden for en måned. Og det er jo noget, der skal ske i samspil med den sektormyndighed, som bliver udpeget. Og igen skal jeg beklage, at der er altså nogle animationer, som er super smarte, men det er de jo sådan set kun, når de virker. Nå, den sidste del, jeg vil tale om, det er sikkert også den, nogle af jer er, bilag 1 og 2, Karina, der lister man de omfattede sektorer, så det er der, du skal ind og kigge inde i NIS2-direktivet. Yes. Den sidste del, jeg vil sige noget om, det er inspiration til, hvordan vi implementerer det her, og der er sikkert nogen, der vil sige, jamen Anders, for dem af jer, der ved, at jeg underviser meget i ISO-standarder, og i øvrigt stadig sidder med i det internationale udvalg, hvor 27.000 serien blandt andet udvikles.
Der er sikkert ikke nogen, der er overrasket over, at jeg siger, at det er selvfølgelig den hammer, vi skal ind og bruge. Det er klart, du siger det, Anders. Men det er jo altså, det er jo altså ikke noget, jeg bare selv finder på. NIS 2-direktivet er meget eksplicit omkring at tilskynde, at vi går ind og bruger europæiske og internationale standarder. Og i øvrigt, når jeg lige om lidt taler ISO 27000-serien, så skal I vide, at det er jo også for 27001 og 2's vedkommende, så er det jo også europæiske standarder. De er blevet endorset europæisk, og 27000-serien refereres der sådan set direkte til i NIS 2. Så det er den ramme, man også tænker, at organisationer med fordel kunne takle de her krav. Hvad er det for nogle standarder, jeg synes, man skal kigge på? Jeg synes, man skal, hvis man ikke arbejder med 27001 endnu, så synes jeg, det er tid til at få fat i den og få styr på, hvad det er for krav, der listes til det, vi kalder et ledelsessystem for informationssikkerhed. Det er den standard, man kan blive certificeret i. Det er den standard, der siger, hvad er det, man skal gøre for at få relevant informationssikkerhed i en organisation. Jeg synes også, man skal kigge på søsterstandarderne, og især de to øverste, jeg nævner. Hvordan driver man en god risikostyringsproces? Hvordan udpeger man relevante foranstaltninger? Både 27005 og 2 er vejledninger, og det er den nederste også, jeg nævner, som i øvrigt findes i flere varianter. Den har både en begrebsversion. Den har to vejledninger, 27035 for hændelseshåndtering 1 og 2. Det er et sted, man også kan kigge. Det plejer ikke at være en standard, jeg sådan siger, en blockbuster, men NIS 2 skriger lidt på hændelseshåndtering også. Så det er nogle af de usual suspects, jeg i dagligdagen arbejder med, når jeg skal hjælpe organisationer med at få styr på informationssikkerheden, og det er nogle af dem, jeg synes passer godt ind i den her sammenhæng. Og hvorfor gør de det? Jamen lad os prøve at se lidt nærmere på det. Hvis man arbejder med 27001 allerede i dag, det kan være som statslig myndighed, det kan være som privat virksomhed, der for at efterleve en kundes ønsker har lavet sig certificere, så ved man godt, at man i arbejde med 27001 hele tiden holder øje med kontekst. Man holder øje med, om der sker ændringer til butikken, som kunne betyde, at man skal til at lave en anden indsats omkring beskyttelse af organisation. Det handler eksempelvis om, at når der kommer kunstig intelligens, så kan det have en indvirkning på, hvordan sikkerheden den struktureres i organisationen. Det kan handle om, at vi selv frasælger datterselskab, eller vi organiserer os selv anderledes, lægger to styrelser sammen, fyrer 400 medarbejdere, så er det en væsentlig ændring i kontekst, der betyder, at noget ændres. Det kunne være, fordi vi har det her ledelsessystem for informationssikkerhed, et ISMS, Information Security Management System, som 27001 foreskriver, og at vi jo ændrer skubbet på det, det vil være en ændring, som kræver, at vi gør noget nyt. Og så over til de eksterne forhold, hvor NIS 2 jo er ekstern påduttet lovgivning, der kommer ind, et direktiv, som kan få betydning for nogle af os, og det er, ja, 27001 vil sige, det er jo bare ny lovgivning, et stykke lovtekst, vi føder ind i vores ledelsessystem, og så skruer på de knapper, vi allerede arbejder med. Og hvad er det for nogle knapper, vi allerede arbejder med? Ja, vi arbejder allerede med ledelsens ansvar. Så 27001 har allerede sagt til os, topledelsen skal gå forrest, det er jeres direktion, det er jeres bestyrelse, de skal sørge for, at der er ressourcer, de skal sørge for, at informationssikkerhed udgår fra de mål, forretningen nu engang har. De skal udstikke en politik, de skal sørge for, at folk har tid og penge, der er et setup, rolle og ansvar, som gør, at vi kan lykkes. Og så skal de jo evaluere på, om skidtet virker. De skal løbende forholde sig til, om vi nu har fået det, vi gerne vil have. Det er den overordnede ramme i 27001. Passer den fornuftigt med de krav, der er i NIS 2-direktivet? Ja, det synes jeg, den gør. Og det synes jeg, den gør på den måde, at nu føder vi et sanktionskrav ind, hvor organisationen endnu en gang kan blive ramt af millionbøder, hvor ledelsen kan blive holdt personligt ansvarlig, hvis ikke de reagerer på det, de får at vide, hvor risikoejerskabet ultimativt hos ledelsen bliver betonet endnu mere, hvor de bliver pålagt af uddannelser, hvor de skal godkende foranstaltninger og vurdere deres effektivitet. Så jeg har prøvet sådan på den her slide at tage kapitel 5 fra 27001 og gøre nogle af de andre kapitler og sige, hvor er det egentlig de krav, der kommer, der følger ledelsen, så den fødes ind i standarden. Kapitel 4-10, jeg lister her, det er kravkapitlerne i 27001. Der er altså en sammenhæng, vi føder ny lovgivning ind, vi skruer på knapperne i forhold til ledelseslaget. Jeg vil også lige slå et slag for,
For, fordi der er mange, der siger til det her, nu nævnes bestyrelsen jo ikke så direkte, og det personlige ansvar er direktionen. Jeg vil slå slag for det arbejde, bestyrelsesforeningen laver i Danmark, hvor de jo netop har en enhed, der sidder og arbejder med cybersikkerhed. Der er særskilte checklister for, hvordan bestyrelse og direktion er involveret i det her, synes jeg egentlig også flugter meget godt med de krav, som NIS 2 nu begynder at bringe på banen. Så et godt sted, især for en bestyrelse, der siger, vi aner ikke, hvad vores rolle er, det er at kigge på det arbejde, bestyrelsesforeningen laver, hvor man netop prøver at præcisere, hvordan er det egentlig en bestyrelse kommer ombord i at vurdere risici, at forholde sig til, i øvrigt bede om at se risikovurderingsrapporter og andet i den retning. Hvad så med risikovurderinger? Jeg nu er glad for, at de her to billeder ikke lå ind over hinanden, for jeg kan ikke ændre på det. Det er jo de forbistrede animationer, der er statiske her. Det jeg vil egentlig prøve at fortælle med de her to tegninger, det er, at når vi arbejder med risikovurdering, og når vi arbejder med informationssikkerhed og IT-sikkerhed, så arbejder vi med et område, der jo er et anliggende for forretningen. Og derfor prøver vi hele tiden at balancere. Vi har ikke tænkt os at gøre det, der står i højre side. Vi inddrager ikke alle privilegerede adgang, for vi har en forretning, vi skal drive. Vi skal prøve at gøre det her risikobaseret. Vi skal prøve at sikre, at arbejdet med beskyttelse af systemer, netværk og data sker med udgangspunkt i den forretning, vi nu engang er med de begrænsede ressourcer, vi har. Passer kravene til risikostyring i NIS 2 ind i 27001? Ja, det synes jeg også, det gør. 27001 er jo allerede relativt eksplicit omkring, at vi skal beskrive, hvordan vi har tænkt os at vurdere og håndtere risici. Så der er nogle krav til dokumentation, vi også genkender her, når der står politikker for risikoanalyse og sikkerhed. Skubbet skal vi selvfølgelig være opmærksom på. Sikkerhed informationssystemer, men det indebærer jo også de data, som ligger der. Vurderingen af effektivitet kan vi også i vid udstrækning finde. Så de krav, der står til risikostyring, hænger egentlig også fint sammen med det, der opstilles som ramme i 27001. Og så er vi jo ved en anden blockbuster, nemlig vejledning til, hvordan man laver risikostyring, og den skal jeg selvfølgelig ikke gennemgå her. Det vil være fuldstændig vanvittigt på en fredag, hvor de fleste af jer skal hjem, og det virkelige arbejde begynder med at hente børn og alt muligt andet, så kan jeg ikke tillade mig at også køre jer den her igennem. Men jeg kan fortælle, at det er en vejledende standard, som giver os nogle værktøjer til, hvordan vi driver vores risikostyringsproces, hvordan udpeger vi et risikoscenarie, hvordan kvalificerer vi sandsynlighed og konsekvens, hvordan beslutter vi, om en risiko er høj eller lav. Det er det, der ligger i de processer, der er inde i 27005, som en løftestang til arbejdet med risikostyring. Jeg tog denne her betragtning med fra NIS 2, betragtningen 79. Hvorfor gjorde jeg det? Jo, det gjorde jeg, fordi den siger jo, at den måde, vi skal arbejde med foranstaltninger på, det skal være sådan en all hazards tilgang. At vi tænker i både at adressere fysiske, miljømæssige sikkerhedsaspekter, at vi forholder os til foranstaltninger, der ikke kun handler om, at systemer fejler, men også at vi som mennesker, det er jo måske det mest udbredte, begår fejl, fordi vi er stressede, fordi vi er fortravlede, fordi vi mangler vejledninger, at det er et bredere setup, og i øvrigt, at vi tænker denne bredspektrede indsats, som man i øvrigt også gør i 27.000-serien. Og hvordan tænker man så det i 27.000-serien? Ja, det er 27.002, der jo fortæller os det. Den giver os et arsenal af næsten 100 foranstaltninger, hvoraf nogen handler om at skrive procedurer og sikre, at der er et godt flow i leverandører og beredskab og arbejde med hændelser. Foranstaltninger, der handler om medarbejderne, de midlertidigt ansatte, hvordan vi onboarder, hvordan vi videreuddanner med awareness-programmer. En fysisk dimension, der handler om, hvordan vi beskytter bygning, hvordan vi etablerer sikre zoner, hvordan vi beskytter kabler. Og så teknologidelen, hvordan vi sikrer, at enhederne har den tilstrækkelig anti-malware-beskyttelse, at der er kryptering, at vi kan remote wipe, at vi har backup, at vi har logning osv. osv. Denne ramme synes velegnet til det arbejde, som vi står overfor. Og hvorfor gør den så i øvrigt det? Ja, det gør den, fordi hvis jeg tager de ting, der står i artikel 21, jeg nævnte før, der stod jo blandt andet, det er det, jeg har over til venstre, jeg ved godt, det her det er en mundfuld. Der stod jo blandt andet, at vi skulle arbejde med at lave et setup med politikker for risikostyring, og det er jo super. Men det, der også stod, var, at der er nogle områder, som vi skal have styr på. Og de områder har jeg prøvet at liste i sådan i blomsten, der illustreres her. Og så har jeg samtidig sat nogle numre på, hvor man med lidt god vilje kan sige, at der er et direkte overlap med de foranstaltninger, der står inde i 27.002. Eller inde i jeres annex A
i 27001, det der danner grundlag for det, nogle af jer har, nemlig jeres statement of applicability. Så det, jeg prøver at sige, det er, at der er nogle krav til både adfærd, teknologi og til, hvordan organisationen er indrettet, der indgår i det NIS-direktiv, vi har lige nu. Og selvom vi ikke kender den konkrete lovgivning, selvom vi i en række sammenhæng ikke helt ved, hvordan det her det ender med at blive skruet sammen, så ved vi godt, at der er nogle indsatsområder, som man kommer til at trykke på. Og derfor vil jeg bede til, at de organisationer, der allerede arbejder med 27001, går ind og kigger lidt på eksempelvis måden, man styrer hændelser, autentifikationsteknik og brugen af sikkerhed i netværksservices, kigger på den grundlæggende cyberhygiejne, for at se om, i hvert fald hvis det er området, hvor man i dag synes, det halter gevaldigt, så kan man også regne med, at det kommer til at blive et indsatsområde, man skal kigge i retning af. Og jeg bliver ved med at bombardere jer her, og det, jeg tænker, det er måske mere interessant, når I får slicene. Jeg vil også bare lige åbne for, at, og det er også noget, som vi jo gør på de kurser, vi holder, at der jo findes andre standarder end ISO-standarder, europæiske standarder. Der findes blandt andet noget, der lyder næsten så meget som NIST 2, så jeg ikke burde nævne det, nemlig NIST, National Institute of Standards and Technology, Standardization and Technology, er det ikke det, de hedder? Pendant til Center for Cybersikkerhed i USA. NIST-organisationen i USA udgiver en række forskellige frameworks, blandt andet det her cybersecurity framework, som man jo sådan set har integreret i den nye 27002, og så kan man få flere dimensioner på i sit arbejde med beskyttelse af både information og systemer, nemlig det, jeg har prøvet at illustrere her. Jeg har prøvet at mappe de foranstaltninger, de indsatsområder, man nævner i NIS 2, dem har jeg prøvet at mappe op i forhold til den tematik, jeg beskrev før, det vil sige, en organisatorisk foranstaltning er for eksempel, at man har beredskabsplaner, en personrelateret foranstaltning er, at man screener sine medarbejdere, en teknologisk foranstaltning er, at man har endpoint device management, eller at man har kapacitetsstyring. Og så har jeg prøvet at mappe det op i forhold til NIST, amerikanske NIST Cybersecurity Framework, i forhold til Identify, Protect, Detect, Respond, Recover, den tidsangivelse, som næsten lyder som opdagende og forebyggende og korrigerende, men som altså er mere granuleret. Det kan være et vigtigt værktøj også til at finde ud af, om den indsats, man har indrettet, den ligger tilstrækkeligt på det præventive eller det reetablerende, hvor man gerne vil være. Nu kigger jeg, nu er sådan et kvarter tilbage her. Det er sådan set fint nok. Det kunne også give måske lidt tid til nogle spørgsmål. Fordi der er så stor vægt på hændelseshåndtering, evnen til at kunne indfange anomalier, events, der måske viser sig at være incidents, og i øvrigt have en god proces for, hvordan man rettidigt får rapporteret på det her, så vil jeg også slå et slag for vejledningerne streg 1 og 2 inden for 27.035, som handler om hændelseshåndtering. Jeg har mappet nogle foranstaltninger op her, fordi det er nogle af dem, der allerede gemmer sig inde i 27.002, så det er nogle af dem af jer, der arbejder med 1'eren og 2'eren allerede kender. Men det er altså det, som vejledningen 27.035 går lidt dybere ned i, arbejdet med hændelseshåndtering, al den stund, at det jo også fylder rigtig meget i NIS 2. Det vil sige, at det er nogle processer, jeg forventer, man allerede har kørende, men hvor vi igen skruer på knappen. Dem af jer, der har siddet med et helt andet område, nemlig privatlivsbeskyttelse, har jo også oplevet, hvordan hændelseshåndteringsprocessen skulle styrkes, sådan som man fik folk ind, der havde juridisk ekspertise, og kunne vurdere, hvornår der måske var en risiko for, at vi havde databrud, tab af personoplysninger, behandling uden hjemmel. Og på samme måde har vi nu et setup, hvor man skal blive skarpe på de kritiske leverancer, man har i forhold til opretholdelse af samfundstjeneste, og kunne vurdere på, hvornår er det, vi skal gribe til at indrapportere til den myndighed, der så bliver udpeget. Jeg ved, at nogle af jer siger, kan du ikke nævne en standard mere? Jo, det kan jeg godt. I kan godt få en mere at gå hjem på, det lover jeg. Og jeg har taget med, fordi jeg synes, det er så synd, at der findes en serie internationale standarder, der handler om business continuity, som man i meget PFA-sammenhæng bruger i Danmark. Det er måske mere større forsyningsvirksomheder, der er skarpe i at anvende den. Jeg oplever, at der er et stigende behov, stigende interesse for det, men det er jo ikke noget, der er skrevet ind noget sted, man skal gøre. Hvad handler det om? Det handler om forretningens videreførsel, business continuity, og derfor har det overlap med informationssikkerhed, al den stund, at vi ønsker at fastholde adgang til informationer under en krise, men det er jo altså også bredere end det.
og forretningskontinuitet, evnen til at fastholde samfundskritiske tjenester, synes jo at tale i retning af, at man kigger på business continuity. Og det er en standard, der hedder 22.301, som jeg vil slutte af med sådan lige at slå et slag for. Og det vil jeg, fordi den uddyber nogle af de ting, vi allerede snuser til, når vi arbejder med informationssikkerheden, omkring at få styr på kritiske services, få styr på kritiske ressourcer, bygge et robust beredskab med udgangspunkt i ens viden om, hvad der absolut er nødvendigt for at lykkes. Og det vil sige, den har altså et fokus, der rækker ud over informationssikkerheden, og som jeg synes egentlig er et godt udgangspunkt for at starte arbejdet med NIS 2, nemlig at blive skarpe på, hvor er det egentlig, vi har vores kritiske ressourcer, som bistår, som leverer ind vores kritiske aktiver, kunne jeg også sige, som leverer ind til de services, der er indbefattet. Det er blandt andet en standard, der jo trykker på, eller skal vi sige, betoner behovet for at lave business impact analyser og blive klar på, hvor er det, vi bygger, prioriterer det væsentligste beredskab for at kunne blive ved med at levere vores services og vores produkter. Og så kan jeg ikke bombardere jer med flere ISO-forkortelser på mindre end en time. Jeg vil blot lige slutte af med at nævne for jer, at det her webinar jo også kommer i forlængelse af, at vi har udviklet NIS 2 Foundation, et 2-dages kursus, som Metier og DNV leverer. Jeg har taget nogle datoer med, og så har jeg jo taget datoer med på de kurser, som DNV og Metier ellers leverer på området for informationssikkerhed. 27.001 kravstandarden og 27.002 vejledningen i foranstaltning. Og hvis det virker efter hensigten, så vil jeg også opleve, når jeg sender når vi sender slidesene ud, så er der også et link til både DNV og Metiers kursuskatalog på det her. Det betyder, at nu er der sådan 10 minutter tilbage, og det betyder, at I er jo velkommen til. Jeg tror ikke, jeg kan åbne for lyden, men jeg har øjne her, der er stift rettet imod chatten. Så hvis man har ting, man ønsker at spørge ind til her, så kan vi godt lige tage et par spørgsmål, inden jeg ender med at lukke ned. Nu kan jeg tage noget vand, mens jeg kigger. Og jeg kommer selvfølgelig også lige til at køre denne her igennem og se, om der var nogen, jeg sprang lidt og elegant henover. Jeg tror, at de steder, hvor jeg gjorde det, der handlede det mere om, at jeg simpelthen ikke kender svaret i al den stund, at vi ikke har lovgivning, der kan pege mig i den rigtige retning. Ja, vil jeg sige, prøv lige at kigge lidt mere på Frejas spørgsmål. Ja, det kan godt være, det var den, jeg næsten ignorerede, fordi jeg ikke kunne svare. Jeg prøver lige at se, Freja. Hvis der er tale om koncernvirksomheder, vil de ikke omfattede virksomheder så omfattes indirekte, hvis der anvendes samme IT-systemer i hele organisationen? Det er et super fint spørgsmål. Nu kan jeg godt se, hvorfor jeg ignorerede den. Freja, det kan jeg ikke på stående fod svare på. Giv mig lige et sekund til lige at reflektere over den, fordi det er jo et super fint spørgsmål. Hvis jeg forstår et spørgsmål rigtigt, nu når jeg reflekterer over det, så vil jeg jo sige, at det man jo er interesseret i at beskytte her, det er de leverancer, der måtte være i en organisation, der har et bidrag ud til samfundskritiske forhold. Og det vil sige, at selskaber, datterselskaber inden for en koncern, som ikke har et bidrag ind i det, der er afgørende for, om en forsyning den videreføres, ja, de vil ikke umiddelbart være indbefattet. Altså ligesom jeg nævnte før, den analogi, der handler om, at for eksempel en HR-afdeling ikke indgår. Så hvis de ikke har, nu ved jeg ikke, om jeg får svaret rigtigt nok på det spørgsmål, så hvis de ikke har en indvirkning på den service, som er årsagen til, at organisationen er kommet med i bilag, så er det ikke lige så afgørende. IKT, nu skal lige prøve at se, der kom flere her. Ja, altså man kan jo sige, i forhold til, jeg tager lige Charlottes spørgsmål. Ja, det kan du godt sige, NIS 2-direktivet, nu venter vi igen. Et direktiv er jo indrettet så sirligt, at det sætter de målsætninger, som skal gælde for EU-landene, og så er der en opgave lagt ud til landene om, at blandt andet beslutte om eksempelvis uddannelsesinstitutioner og lokalforvaltning, og det er jo så kommuner i Danmark bliver indbefattet. Så det er et stykke lovgivning, og ja, det giver nogle krav, og 27.001 kan man jo vælge til, medmindre man selvfølgelig er en statslig myndighed, eller medmindre man sidder i et forhold til en kunde, der kræver, at man har det. 27.001 er, og de standarder, jeg nævnte, er jo blot best practices,
som man kan gøre brug af i det omfang, man mener, de kan hjælpe. Men altså nogle gange bliver de jo introduceret som et krav fra en kundeside, eller som jeg ved, statslige myndigheder jo oplever, og jeg kan se nogle af jer også repræsentere statslige myndigheder, der er det jo nemmere ved game. Det står simpelthen i cyber- og informationssikkerhedsstrategien. Annette skriver, IKT Service Management Business to Business som en væsentlig enhed. Hvad dækker det egentlig over? Ja, hvad er det for nogle servicetjenester? Altså, jeg kan ikke huske, hvor meget der listes under bilagene uddybes omkring service management i den her sammenhæng. Men IKT er jo selvfølgelig både informations- og kommunikationsteknologi, man taler i retning her. Og det vigtige bliver jo, hvordan den service management, den går ind og bidrager omkring eksempelvis en forsyningsvirksomhed, vandforsyning, elforsyning, fødevare, forskning, hvad der nu er indbefattet. En IKT service management business to business, det kunne for eksempel være en organisation, der leverer den eksterne CSIRT løsning for en organisation, det vil sige en system integrator, en virksomhed, der går ind og understøtter arbejdet med driftdiagnostik og hændelseshåndtering, kan vel ikke undsige sig at være en del af det her. Jeg tror, det er det, som er tanken med det her. Det er det, jeg synes er nævnt, blandt andet. Ja, det tror jeg skal være det svar, jeg giver dig. Om jeg har kendskab til en version, der er mere spiselig end den, der ligger. Jeg tænker ikke, at der skulle helst ikke være forskellige versioner af, hvordan det ser ud. For det første så er der jo selvfølgelig en dansk, det er jo selvfølgelig et krav, der ligger en dansk version af direktivet. Jeg læser en i den her sammenhæng. Det er europæisk lovgivning, det er europæiske retsakter, det er jo ikke altid det mest spiselige. Mit håb er selvfølgelig, at det, der kommer i lov, og ikke mindst i bekendtgørelser i Danmark, kommer til at blive endnu mere konkret og mere spiseligt. Jeg kan nok ikke svare bedre på det. Jeg kigger stadig her, men som sagt, jeg kommer til lige at gå den her igennem igen, og så sender vi jo selvfølgelig slicene ud her i form som PDF. Jeg skal nok lige sørge for at lave lidt adskillelse, så de animationer, jeg er glad for at bruge, de også figurerer, så I nemmere kan se, hvad der står på dem alle sammen. Så tænker jeg sådan set, at jeg er derhenne af, hvor jeg ønsker alle sammen en rigtig god weekend, og så vil jeg takke jer for selvfølgelig at bruge sådan en fodkold januar fredag på at tale NIS 2 sammen med mig. Og jeg håber, I får en god weekend. Tak til alle deltagerne.